I HK MidtVest i offentlig sektor har vi ofte sager med medlemmer, der har været inde og kigge på nogle sider, hvor man ikke må kigge. Det kan være i socialforvaltningen, børne- og familieafdelingen, hvor man er inde og se efter noget fint. Man er lige en lille smule nysgerrig på at se, kan vide, hvordan det går med naboen osv. Men det må man ikke. Og der bliver taget stikprøvekontrol ofte i kommunerne, og der bliver man simpelthen fanget, hvis det er, man har været inde på noget, man ikke må. Den mindste sanktion, det er, at man får en advarsel. Men i værste fald, så bliver det simpelthen en bortvisning. Og det vil sige, så er det stopper løn og hele muligheden for samme dag, og så kan det ende med en politianmeldelse. Så vi vil rigtig gerne gøre opmærksom på, hold fingrene fra sider, hvor du ikke har nogen ærner, og hvor man ikke går ind. Og følg den politik, som kommunen eller arbejdspladsen har lagt ud for jer.